Ja. Jeg tror nok, at det vil have udstyret rigtig på. Mere eller mindre i hvert fald. Jeg har altså et eller andet, der strammer sig på mine halvstore ører. Sådan, det hjælper. Min strategi, det er at blive færdig i så god tid, at der er lidt tid til nogle spørgsmål og kommentarer. Jeg har også fundet ud af, at jeg skal holde mig bag ved højtaleren. Jeg må ikke komme for tæt på forsamlingen. Det er fordi, så spiller jeg på de forreste, men der sker så også et eller andet med højtaleren. Så det, at man lavet her i intermission, som taleren skal sådan stå en vis afstand, det er jo udmærket til. Nu kommer vi så til kapitel 4. Jeg indskærper dig for Guds ansigt og for Kristus Jesus, som skal dømme levende og døde, så sandt som han kommer synligt og opretter sit rige. Prædik ordet. Stå frem i tide og utide. Overbevis. I rette sæt. Forman. Tålmodig og med stadig undervisning. Og der er en kommende tid, da folk ikke vil finde sig i den sunde lære, men skaffer sig lærere i massevis efter deres eget hoved, fordi de kilder deres ører. De vil vende de døve ører til sandheden og slå sig på myter. Men du, hold altid hovedet koldt, bær din lidelse, gør din tjeneste som evangelist og fuldfør din tjeneste. Man kunne jo godt forestille sig, at Paulus han står over for martyret. Mit blod skal snart udgydes som drikoffer. Han ved, han skal henrettes. Hvad Paulus måske ikke ved, men som vi ved, det er, at samme år blev apostlen Peter henrettet. De to hovedpersoner i apostlenes gerninger, Paulus og Peter, de blev henrettet år 65. Der var en voldsom forfølgelse under kejser Nero netop det år. Man kunne forestille sig, at Paulus havde sagt til Timotheus, lige nu så er situationen meget anspændt. Så Timotheus, du må lige lave profil et år efter to, så kan være, at du kan liste dig til at forkynde videre og gøre dit arbejde. Det er faktisk ikke det, som Paulus siger. Han siger, prædik ordet i bedemåde. Træd frem, hvad enten det er belejligt eller ubelejligt. Overbevis, i rette sæt, formæn. Du skal være udfaren, Timotheus. Det er ikke din natur. Du er en forsigtig natur. Det er derfor, han talte om det med, at Gud har ikke givet os fredhedsånd. Hvis Timotheus havde været for muligheden selv, så var det ikke nødvendigt at sige det med fejhed og ligesom appellere til det. Timotheus er en forsigtig type, sådan som nogen af os genkender os i det. Og han har situationsfornemmelse. Han ved godt, at nu er det en kontroversiel periode. Og så er det, at Paulus siger, at det, som han har oplevet fra den minoritet, som er en franglærer, det vil blive en majoritet, en hudstrøm. Folk, de vil vende det døve øre til sandheden og slå sig på myter. Den bølge, som nu præger en lille minoritet, det vil blive en hudstrøm. Jeg synes ikke, det er så svært at se den hovedstrøm i dag i hele den vestlige kultur. Med den ateistiske humanisme, med ny ateisme, som vi oplever på så mange måder, at
hovedstrømmen, den er blevet, at folk vender det døve øre til sandheden og slår sig på myter. Den form for modstand tror jeg, vi kender fra vores kultur her og nu. Hvad skal vi gøre? Vi skal selvfølgelig ikke mangle situationsfornemmelse. Der kan være nogle situationer, hvor det er fuldstændig utidigt, at vi slår op i Bibelen og kommer med et kristent vidnesbyrd. Vi skal selvfølgelig tænke på vores modtagere og prøve at have en fornemmelse. Men når Paulus siger det med at træde frem i tide og utide, så er det fordi, at det er nogle gange også utidigt for os selv. Nogle gange er det ikke den ydre modstand, der er den værste fjende, men der er det vores indre modstand. At vi synes, at sige noget om Jesus i den her situation, det er dybt pinligt. Det er måske ikke utidigt for andre. Det kan være, at de er sure det til sig, men det er utidigt for os selv. Paulus, han giver altså en meget konkret udfordring og formaning til Timotheus. Prædik ordet. Gør en evangelist gerning. Det er den udadrettede virksomhed. Det forkynder gerningen over for dem uden for menigheden. Men han skal også være en teologisk lærer, som skal opnære menighederne, som skal grundfeste med det, som er den sunde lærer osv. Timotheus, han har brug for at på en eller anden måde bearbejde sine komfortzoner og sine skyggesider og ligesom prøve at være noget, som han måske ikke er natur, en ud af den type. Fordi det er der brug for nu. I parentes bemærket, vi ved faktisk ikke, hvordan det gik Timotheus ud fra Bibelen. Vi ved det ud fra kirkehistorien, men der er vi altså sådan en lidt yngre tid, omkring år 300 eller et eller andet, hvor at det fortælles, at Timotheus han blev Paulus efterfølger, blev leder af det kristne arbejde. Selvfølgelig sammen med et helt korps. Paulus nævner jo også en række andre medarbejdere. Han blev biskop, altså den personlige leder i Efesus-området. Og han i 90'erne, altså 30 år efter Paulus' død, der led han selv martyret og kom til at tilhøre den store gruppe af martyrer. Han var en forsigtig sjæl. Han var en, som egentlig havde det bedste med at stå i læ af Paulus, men han blev den, som førte arbejdet videre efter Paulus selv. Gud havde nemlig ikke givet ham en fej ånd, og derfor kunne Guds ånd også bruge hans personlighed. Også selvom hans menneskelige selverkendelse den var et andet sted. Det synes jeg selv er meget opbyggeligt. Så kom der et afsnit, hvor Paulus taler om sin fremtid. Mit blod skal snart udgydes. Tiden er inde, da jeg skal bryde op. Jeg har stridt den gode strid. Jeg har fuldført løbet og bevaret troen. Nu har jeg retfærdighedens sejrskrans i vente, som Herren, den retfærdige dommer, på den dag vil give mig. Ikke mig alene, men alle dem, som har glædet sig til hans tilsynekomst. Skynd dig, kom snart. For Demas har forladt mig af kærlighed til denne verden og rejst til Thessalonika. Kristen er rejst til Galatien, Titus til Dalmatien, kun Lukas er hos mig. Tag Markus med, han er mig til god hjælp i tjenesten. Tychikos har jeg sendt til Efesos, den kapper jeg efterlod i Troas. Hos Karpos skal du tage med, når du kommer, også bøgerne, især dem på pergament. Smeden Alexander har voldt mig meget ondt. Herren vil gengælde ham efter hans gerninger. Ham skal du vogte for han har trådt hårdt op imod vores forkyndelse. Under mit første forsvar kom ingen mig til hjælp. Alle svigtede mig. Gid det ikke må blive tilregnet dem. Men Herren stod mig bi.
og gav mig kraft til at fuldføre min forkyndelse af budskabet, så at alle folkeslagene kan få den at høre, og jeg blev udfriet af løvenskab. Ja, Herren vil fri mig fra alt ondt og bringe mig frelst ind i sit himmelske rige. Ham er ære i evighedernes evigheder. Amen. Paulus siger jo mange ting, men af en eller anden grund, så ved Paulus, nu er hans liv på jorden slut. Under sit tidligere fangenskab, der betragtede han det som midlertidigt, og der sagde han, jeg regner med snart at besøge jer i Filippi igen. Der planter han fremtid for sig selv. Nu ved han altså, at nu er det slut. Om det skyldes, at han direkte sidder på en dødsgang, og hvor der ikke er nogen forsvarsmulighed, eller han har fået en guddommelig indsigt i, at nu er hans liv på jorden slut, det ved vi faktisk ikke. Men Paulus ved, at nu sker det altså. Han vil ikke komme reddet igennem den her situation. Men han har lidt tid endnu. Om det er uger eller det er måneder, det ved vi ikke. Det er ved at blive vinter, så kan man ikke sejle i Middelhavet. Det er derfor alle flygtninge, de kommer i foråret og sommeren, og så er der en periode, hvor man ikke kan sejle over Middelhavet. Så Timotheus, han skal skynde sig, inden det bliver vinter. Han skal huske at tage kappen med, fordi nu starter den kolde periode, så Paulus han fryser. Han er også rigtig teolog, så han skal have sine bøger. Selvom han sidder på dødsgangen, så vil han have sine bøger. Det vil Andreas også, hvis han kommer i fængsel, så vil han have noget teologisk litteratur, eller så har han det godt. Men sådan var Paulus altså også. Der er sådan nogle lavpraktiske ting, som fylder hos Paulus. Men først og fremmest, han vil en gang til gerne se Timotheus og tage personlig afsked med ham. Timotheus græd sidste gang, de tog afsked, men nu har han chancen for måske at se ham igen. Vi ved ikke, om Timotheus fik lov til det, men det, som kirkehistorien siger, det er, at det mener man altså, han gjorde, at han mødte Paulus og havde et sidste samvær med Paulus. Så er der noget andet, som fylder i afsnittet. Det er, at når Paulus skildrer sin lidelse og død, så efterligner han det, som vi hører om Jesu lidelse og død. Det med, at han er alene. Der er nogen, der er rejst for at forkynde evangeliet. Der er nogen, der er rejst, fordi de er faldet fra. Han har Lukas hos sig, og der er nogle ganske få af hans medarbejdere, som er hos ham i fængslet. Men når han træder frem for at forsvare sig selv, så er han fuldstændig alene. Alle er hans modstandere. Det svarer jo til det, som Jesus oplevede de sidste timer af hans liv. Det med, at han beder om, at det ikke må blive tilregnet dem. Det svarer jo også til Jesu bøn. Tilgiv dem, de ved ikke, hvad de gør. Paulus, han har levet hele sit liv i Kristus efterfølgelse, nu hvor han beskriver sin kommende død, så bruger han ligesom træk fra lidelseshistorien til at skildre sin egen død. Så er der en vigtig detalje, som er en forskel. Mit blod skal snart udgydes som sonoffer. Nej, det står der faktisk ikke. Mit blod skal snart udgydes som drikoffer. Det er et takkeoffer. Paulus, han taler meget om Jesu blod. Mine konfirmander i sin tid, de synes, at det er næsten det ulækker, fordi jeg samler nogle afsnit, som handler om Jesu blod. Men Paulus er meget konkret, når han taler om Jesu død. Jesus, han offrer sig virkelig sådan blodet flød. Og hans blod, det er bare et sonoffer. Det er bare et stedfortrædende offer, som kom os til gode, for at vi ikke skulle rammes af døden, men fordelt i Kristi retfærdighed. Paulus, han ved udmærket, at hans blod, det har ikke en sonende betydning.
Men hans blod, det er en tak for alt det, som Jesus har gjort for ham. Et takoffer, som han bringer til Gud. Han har tjent Gud med sine kræfter, med hele sit liv, med hele sit engagement. Nu vil han tjene Jesus gennem sin død. Og så er han til forhør. Ingen hjælper ham. Han bliver anklaget og får en dødsdom. Men Herren stod mig bi og gav mig kraft til en gang til at forkynde evangeliet for forsamlingen. Paulus han udnytter altså den tilspidsede situation, at han skal dømmes til døden, men nu er der en forsamling, som åbenbart giver ham taletid, og så får han en sidste gang mulighed for at forkynde det evangelium, som har været hans dagsorden lige siden, at Kristus kaldte ham ved at møde ham uden for Damaskus. Der blev han hedningeapostel, og nu er han en sidste gang forkyndt evangeliet, og det ser Paulus som en sejr. Og i det hele taget, så taler han jo om sin død som en sejr. Nu skal jeg få retfærdighedens sejrskrans, guldmedalje. Det var den sejrskrans, som man fik i eliteidrætten. Nu får jeg guldmedaljen, og den får egentlig jo alle dem, som har glædet sig til hans tilsynekomst, så tænker han og samler med i det, som er vores fremtid. Og han siger, at når kun de ord, jeg har stridt, den gode strid, jeg har fuldført løbet, og jeg har bevaret troen. Så er det lidt hilsener til afslutningen, hvor han nævner nogle af de medarbejdere, som vi også hører om i nogle af de andre breve. Han nævner også nogle personer, som er helt ukendte. Men Paulus har et stort korps af mænd og kvinder, som er ham til hjælp i missionsarbejdet, og som er ligesom hans medstridere på at udbrede evangeliet. Selvom også mange har svigtet ham, og selvom han har navngivende modstandere, som han nævner, som mange, der har voldt ham meget ondt, så har han altså et korps af medarbejdere, som skal føre værket videre. Paulus er ikke uberørt af den kritik, han er udsat for. Det piner ham, at smeden Alexander har voldt ham meget ondt. Det går ind personligt hos ham, og det gør det med flere af de navne, som han nævner i 2. Timotheus brev. Han opmuntres også af sine medarbejdere. Onesiforus, som vi hørte om i kapitel 1, han har ofte givet mig nyt mod. Paulus han var også typen, som kunne bruge en medarbejder. En totalt ukendt medarbejder. Vi ved ikke noget om Onesiforus, men han har ofte givet Paulus nyt mod. Han skammede sig ikke ved hans længder, men han opsøgte ham, og han hjalp ham der i fængslet. Jeg havde en historie til kapitel 3, jeg har også en historie her til kapitel 4, som handler om, at i 5 år i København, der var jeg med i en bibelkreds. Det har jeg haft gennem hele min præstetid. Jeg samlede sådan en bibelkreds, hvor vi var sammen med nogle af dem, som sådan var en del af kirkens periferi, eller som måske ikke var kristne, men som bare var nysgerrige. Og det er sådan set fortsat med. Så kom der en familie til byen, hvor manden og konen kom med i bibelkredsen. Ikke fordi de ikke var kristne, men det, fordi de savnede sådan en lille gruppe. Han var præst, men havde stoppet som præst, fordi han havde fået en dødelig kræftsygdom. Hartvig Poulsen hed han. Og han har fået at vide, at han havde cirka et halvt år tilbage at leve i. Det var sådan meget underligt at være bibelkreds med en mand, som ligesom havde fået en deadline på den måde. Og så skete det noget meget underligt, og det var, at han levede faktisk i 5 år.
men at han i perioder var så dårlig, at han blev indlagt, og to gange har vi faktisk været på hospital og sige farvel til ham. Og så lige pludselig kommer han, og så holder vi kun aften i bibelkredsen, og så er han med og spiser pølser, ligesom de andre, og snakker om VM i fodbold. Og så fik han en tid igen. Men det er jo klart, det med, at han havde fået at vide, at han var uhelbredelig syg, at det kun gik én vej. Hans kone havde taget sygeorlov. Det satte jo sin præg på samtalen. Næsten uanset hvad teksten var, så snakker vi om liv og død i de fem år. Og der er ufattelig mange bibelske tekster, der handler om liv og død, når man sådan går nærkant med dem. Men på et tidspunkt, der læste vi også 2. Timotheus brev, så kom vi til kapitel 4. Og så siger Hartwig, ja, det er jo mig, den her tekst handler om. Mit blod, det skal snart udgives. Jeg skal godt nok ikke lide martyret, men jeg ved, jeg oplever ikke en jul mere på denne jord. Så var det en, der spurgte, kan du sige det, som Paulus siger, jeg har stridt den gode strid, jeg har fuldført løbet, og jeg har bevaret troen. Ja, det kan jeg faktisk godt sige, så jeg har virkelig kæmpet her de sidste år. Det er svært at være så tæt på døden og dommen. Og så tænke, har jeg været en god nok far, har jeg været en god nok ægtefælle, har jeg været en god nok præst? Og jeg besøgte dem ofte, hvor det er bekymrende, som ligesom stod forrest. Men når han så skulle gøre det op, så sagde han, jeg har stridt den gode strid. Mit liv har været en kamp, men det har været en god strid. Jeg er taknemmelig for alt det, som Gud har givet mig gennem sit ord. Jeg har bevaret troen. Jeg har ikke andre at klynge mig til i mødet med døden. Og så sagde jeg til ham, at så gælder det også dig, det med retfærdighedens sejrskrans og den uvisnelige arv, som Paulus talte om i 2. Timotheus brev. Så en dag for 13 år siden, jeg kan huske det meget præcist, det var dagen efter vores datters bryllup, så fik vi en sms fra en kone, at nu var Hartwig. Nu var han død. Han døde en søndag, en solskinsdag, og han skulle næsten få lov at dø en opstandelsesdag, skrev konen. Og så skrev hun, at selvfølgelig ville hun savne ham forfærdeligt meget, men hun havde ligesom en ting tilbage. Det var det håb, som bare har et vist liv til det sidste. Og samles vi 14 dage efter i bibelkredsen, og så havde vi jo en sørgende enke med, og vi blev ved med at samles. Så gik det 5 år, og så traf hun jyden, det er sådan set ikke noget, historien gør. En jyde hed Ole, som boede i Hedensted, så blev hun til Hedensted og blev gift med ham, og så er hun lykkelig gift nu i dag, men hun har nogle sår i sjælen, som hun trækker rundt på fra hele det der livsdrama, som hun var involveret i. Men siden vi læste den tekst i vores bibelkreds, så har jeg ikke kunnet læse den tekst uden at komme til at tænke på Hartwig og hans livshistorie. Så er det klart, at der kommer også en selvransagelse ind over mig selv. Kan jeg sige om mig selv, at jeg har stridt en god strid? Der er nogle gange, at jeg gik udenom striden. Det var nogle gange, jeg ikke valgte den kristnes kamp, men man gav efter. Det var nogle gange, jeg holdt min mund, hvor jeg skulle have talt. Og alt det der. Men midt i min skrøbelighed, så håber jeg, at den dag, det er min tur, så vil jeg også gerne kunne sige, at jeg har stridt den gode strid. Jeg bevarer troen, og jeg har fuldført løbet. Og så vil jeg gerne, at der kan være den ukuelighed også om min tro,
at jeg kan omtale min egen død som en sejr. Jeg blev udfriet af dødens gab. Altså hvis I husker, hvordan jeg har en eller anden sted. Det her billede. Han blev egentlig udfriet. Han blev henrettet ved en offentlig domstol. En folkedomstol, og der stod en hel mængde, og hudet af Paulus, dengang han blev dræbt. Men selv oplevede han det, som han blev friet fra livenskab. Han gik ind til sejren. Han fik del i livets sejrskrans. Og det håb er også, at det kan ligesom præge vores liv. Uanset hvordan vores fremtid former sig, så har vi noget umisteligt, som er knyttet til Jesus fra Nazaret. Og så er vi en del af en flok og en del af et vidnesbyrd, hvor vi må lægge læg af de vidner, som har været før os. Og så må vi gøre det, som Hebræerbrevet siger, at vi må lægge alt det bort, som tynger os, og synden, som så let hindrer os, og så må vi ile fremad i det kampløb, vi har foran os, mens vi retter vores blik mod Jesus.